Velkommen til min videoblog her lørdag den 30. september, dagen før valget i morgen søndag. Som I kan se, så er det mørkt, og det er fordi, det faktisk stadigvæk er fredag. Og den her videoblog, den starter fredag aften. Her i gaderne i Tarragona, der er folk begyndt at gå ud og hænge plakater op. Reglen er jo, at man ikke laver kampagne dagen før valget, og dagen før valget, det er i morgen lørdag. Så nu er folk gået ud i gaderne for at hænge plakater op. Så det vil sige, at lørdagen den står på vermut og tapas og god hygge. Og så i aften, der bliver der altså hængt plakater op. Og jeg vil sige, at det er den mest massive plakatophængning, jeg nogensinde har set. Jeg ved ikke lige frem, om det virker, men jeg tror også, det er lidt af en manifestation over, at den spanske regering skal ikke komme og pålægge dem, at man ikke må hænge valgplakater op, og man ikke må stemme. Så jeg tror, det her det handler lige så meget om, at de vil vise, at de gerne vil stemme. Jeg tror ikke, at den her valgplakatsophængning er særlig effektiv og særlig godt koordineret. Man må sige, at der hænger sindssygt mange plakater rundt omkring i Tarragona by. Herinde bagved, der er en skole. Og det er et af de steder, man kan stemme på søndag. Og det er lidt kritisk, fordi lige ved siden af skolen, lige her bagved mig, der ligger politistationen. Og der er både det ene og det andet politi lige i øjeblikket. Problemet er jo, at alle skoler har fået at vide, at de skal lukke og låse af, så folk ikke kan komme derind. Dog, med mindre at der skal være noget aktivitet, så må de godt åbne op. Så de har lavet søndagsskole. De har et helt program fyldt med aktiviteter herinde på skolen. Jeg har lige talt med rektoren på skolen, og han har forklaret med alle de her ting. Der skal både være yoga og basketball og mindfulness, og der skal være en, der kommer og fortæller om, hvordan romerne stemte i gamle dage, osv. osv., osv. Alt sammen hele dagen, sådan så at skolen er åben. Og dem, der skal afholde valget, de kan komme ind og sætte stemmeboksen op, og folk de kan komme ind og stemme. Men det afholder jo ikke politiet fra at komme ind og tage stemmeboksene og ødelægge valget på den her måde. Så jeg er super spændt på, hvad der kommer til at ske på selve valget. Men følg med, fordi jeg prøver selvfølgelig at rapportere løbet af dagen, og prøver også at lave noget Facebook Live en gang imellem. Specielt hvis det lige bliver lidt spændende på en eller anden måde, så skal jeg selvfølgelig nok være der. Men følg med i mine blogs her på Facebook. Jeg håber, det bliver spændende, men jeg håber også, at det bliver en god historie, jeg kan fortælle jer. En god demokratisk historie, der ender lykkeligt. Valgplakater og god stemning og fest, og folk glæder sig til i morgen, når der skal stemmes. Nogle, der ikke glæder sig til i morgen, det er dem, som har lavet demonstrationer i dag. De eneste, der har lavet demonstrationer, det har både været i Barcelona, men også i Madrid, jamen det er spanier, det er nationalister, det er, ja, lad mig tillade mig at kalde dem fascister. Og grunden til, at jeg ved det, det er fordi, at når man står og hejler, og når man står og laver sympatisitegn med fascismen, nazismen, jamen så er man sgu fascist. Og jeg får ondt helt dybt ind i mig selv at se de her spanier stå og hejle på den måde. De er tilhængere af frankismen. De savner den gamle diktator, og de er virkelig et grimt. For mig er det bare et grimt billede af Spanien, og jeg får det dårligt af at se det her. Jeg er ked af, at vi skal slutte den her videoblog med grimme billeder, men sådan bliver det, og i morgen der håber jeg på, at jeg kan lave rigtig gode billeder og en god positiv reportage om et vellykket valg i Catalonien. Tak fordi I kiggede med.